for at bruge kul ud i 2007. Det ændrer sig fuldstændigt i 2014. De fleste af jer ved sikkert godt, hvordan det er. Man ser også, at det er stort set, eller hvorfor det er sådan, og man ser stort set det samme mønster fra samtlige lande her på verdensplan. Vi har de her fire kolloider. Der er stivelsespræparaterne, som er baseret på kartofler og majs. Vi har et andet kunstigt præparat, gelatinen, som er husblas faktisk, altså proteinderivat, udvundet fra køer. Så har vi dextranerne, som er nogle sukkerstoffer, der er bakterielt modificeret. Det er de syntetiske, og så har vi det humane albumin allernederst. Det må jo være sådan, at når vi skal give de her kolloider for at opnå en kredsløbsmæssig effekt, så skal vi give dem i relativt stor mængde. Så hvis vi skal give noget, som er syntetisk, så er vi afhængige af, at det skal være ekstremt vævsvenligt, for at det ikke skal give kraftige bivirkninger. Og hvis man kigger på hydroxyetylstivelsen, så har det altså den bagside, at op mod 50% af den hydroxyetylstivelse, vi giver, bliver aflejret i vævene, det er unedbrydeligt, og det skaber risiko for bivirkninger. Og det er også derfor, eller sandsynligvis derfor, at vi nu relativt konsistent i flere forsøg har set, at der er ophobning af nyreskader i de patienter, som får hydroxyetylstivelse. Og i 6S-forsøget, som flere tilstedeværende her har bidraget med, der så vi, at det gav sig udslag i en øget mortalitet i de patienter, som fik stivelse versus ringere acetat. Man har diskuteret betydningen af de her forskningsresultater, som nu ligger en del år tilbage i flere år, og det seneste nye det er, at man i EU faktisk har besluttet sig for, at Haase-præparaterne skal tages af markedet, og den beslutning bliver sandsynligvis effektueret inden for de næste ganske få uger. Hvis vi går videre og kigger på de andre syntetiske kolloider, så har vi gelatinen og dextranerne. Fælles for de to præparater, grupper, det er, at vi ikke bruger dem særlig meget her hjemme i Danmark, og de er heller ikke særlig godt undersøgt. De kan sagtens have de samme bivirkninger som hydroxyetylstivelse, så der er ingen grund til at give dem til vores patient her. Tilbage står vi med albumin. Jeg har sat nogle penge på her, det er fordi albumin det er relativt dyrt, men til gengæld er det humant. Hvad er evidensen for at bruge det? Jamen, der er to landmarkstudier, som man bør kende til. Der er SAFE-studiet, som nu efterhånden har 14 år på banen. Australsk studie, multicenter, intensivpatienter, blindet. Albumin 4% versus saltvand til op mod 7.000 generelle intensivpatienter. Når man så på deres outcome i form af 28-dages mortalitet, så var der ikke nogen gennemsnitlig overlevelsesgevinst. Men i den prædefinerede subgruppe, som havde sepsis, var der måske antydning af, at der kunne være noget at hente. Fra Italien 10 år senere, der har vi et andet multicenterstudie med flere hundrede intensive afdelinger, ublindet. Her der brugte man albumin på en lidt anden måde. Begge grupper fik krystal ud, men den ene gruppe fik et supplement af albumin i koncentreret 20% form. 1800 patienter med svær sepsis. Igen, ikke nogen entydig overlevelsesforskel i albumingruppen som sådan. Men da man gik ind og lavede lidt dataeksploration og skabte en post hoc gruppe bestående af de sværest syge patienter med septisk chok, så fandt man en overlevelsesfordel ved albumin. Og så står man lidt her, fordi det er jo de her post hoc analyser, eksplorative dataanalyser, som kan være lidt svære at tage at føle på. Så hvis man sådan skal helt til bunds i det her med albumin, og der er også en masse andre små studier, så skal man ud og kigge på de systematiske reviews, der ligesom lægger det hele sammen. Og det bedste review, jeg kunne finde, det var et fra 2014 fra BMJ, som konkluderer, at albumin er ret sikkert, at det ikke er skadeligt. Måske er det gavnligt, men vi ved det faktisk ikke helt sikkert, og vi har faktisk brug for, selvom vi allerede har store studier, har vi faktisk brug for mere data for at finde ud af det endeligt. Og i tråd med det, så anbefaler Surviving Sepsis Campaign også, at albumin, det kan man da godt bruge, hvis man har store væskebehov som supplement. Så til sidst et par sten at stå på. Tja, jeg vil sige, at man kan vel bruge natriumklorid og balanceret krystalyd, som man vil, som der er lige i øjeblikket, men der er måske noget, der ændrer sig i takt med, at der kommer mere evidens, og der er altså mere på vej. Og det der med albumin, det er ikke baseret på hardcore evidens, det er nok mest en smagssag. Tusind tak. Tak til dig, Nikolaj. Ja, væske. Det giver i patienterne rigtig meget i drop, men de får vel også ved anden væske, medicin og mad eller i baren eller sådan nogle steder. Det bliver vi klogere på de kommende minutter. Peter Hjort, du er ved at gøre dig klar. Ja. Det er godt, det er til lommen. Og ja,
Nu har vi allerede afsløret det første billede. Så cool er du. Værsgod, her klikker den. Ordet er dit, Peter. Tak skal I have, og mange tak for invitationen for at komme her i dag. Jeg har fået titlen, som jeg godt, rigtig godt kan lide, er væske så helt ydt? Lidt ladet titel, men jeg kommer til at tænke lidt på modebranchen, når jeg hører ordet ydt. Noget er ind, noget er ydt. Det går i bølger op og ned. Og det gør væske måske også til sepsis. Det er i hvert fald det indtryk, man har. Så har vi perioder, hvor vi bare skal køre på med væsken, så bliver det lidt mere upopulært. Og så tænker jeg, måske er der nogle sammenhæng. Så jeg prøvede sådan at kigge lidt i modebranchen også, uden at det er mit store ekspertområde. Her fra starten af 70'erne, der har vi David Bowie. Han har en nydelig plateausko. Cirka samtidig, der har vi en af de helt store inden for intensivmedicinen. En af intensivmedicinens fadere, Max Harry Weil, en amerikaner. Og han var sådan den første, i hvert fald der bliver krediteret for, det er virkelig at være fortaler for væske til kredsløbsbehandling, isoleret set kredsløbsbehandling. Han fokuserede noget på CVP, central venøs tryk, og var sådan relativt pro-væske, må man sige. Over de næste par år, så blev det sådan måske lidt mere ydt med væsken igen. Nu springer vi lige 25 år, så kommer sådan et virkelig landmark-studie. Det er Rivers Early Goal-Directed Therapy-protokol, som virkelig rykkede til noget. Og igen har vi sådan en tidlig, aggressiv behandling, hvor væske var en del af det. Igen er det CVP'et, ikke lige så aggressivt som Max Weil dengang, men dog relativt aggressivt på, er det mig? Nå. På væsken. Det var i 2000. Nej. Og for at min plateauskos teori her skulle passe, så skulle jeg jo lige finde et modeikon med plateausko der fra omkring 2000. Jeg har delt længe, men jeg fandt et klassebillede fra min folkeskole, og hvis I ser lige der har jeg min nydelige buffalo-sko, så der er måske noget om snakken. Siden da, så både plateausko og væske igen kommet lidt i bad standing. Og det er det af flere grunde. Der er nogle forsøg, der har vist noget, sådan indikeret, at det kunne være skadeligt. Jeg vil ikke gennemgå dem slavisk, men jeg lige har med, så kan I eventuelt, at I er særligt interesserede, kan læse. I 2006, der kom som en del af FAC-forsøget det her en sammenligning af to meget komplicerede protokoller, som jeg ikke mener har nogen sådan egentlig plads i klinisk praksis. Men to protokoller, en restriktiv og en liberal væsketerapi, og det viste sådan ikke nogen betydende forskel i overlevelse, men dog færre dage i respirator i den her restriktiv. 2011, fem år senere, der kom en af mine personlige favoritter, Feast Trial med Catherine Maitland. Det er 3.000 børn i syd for Sahara med infektion og kredsløbspåvirkning, der blev randomiseret til enten en salvansbolus, en albuminbolus eller ingen bolus. Og det blev stoppet tidligt på grund af øget dødelighed i begge bolusgrupper, sammenlignet med ingen bolus. Overraskelse for mange, inklusive forfatterne selv. Og ikke fordi vi kan bruge det her til fru Jensen, der kommer i morgen med svær sepsis. Men for mig er det et rødt flag, vi virkelig skal tage alvorligt og i hvert fald tænke over og gerne undersøge nærmere i de voksne. Vi har i Skandinavien prøvet at ikke noget, ikke fordi det er samme kvalitet, samme størrelse som Maitlands, men vi er for to år siden, er der også flere herinde, der har bidraget til klassikforsøget, hvor vi prøvede sådan i en mindre skala, sådan pilotforsøg, se, hvad sker der, hvis vi i en gruppe hos patienter med septisk chok er restriktive med væsken til kredsløbsbehandling, det vil sige kun kunne give resuscitationsvæske, hvis der var tegn på svær hypoperfusion, sammenlignet med en gruppe, hvor vi tænkte, at den prøvede at reflektere, den skulle reflektere vanlig praksis. De fik mindre væske i den restriktive gruppe, og der var en antydning af, at det gik patienterne bedre, men der var ikke nok til, at vi rigtig kan udtale os om det. Så man kan sige, sådan, samlet set, så har der de sidste 15 år måske været nogle antydninger af, at en mere restriktiv tilgang kan være gavnlig.
Men det er lidt svært, når vi står der klokken 3 om natten og står med en dårlig patient. Hvad gør vi så? Det kan jeg ikke give jer et endeligt svar på, men jeg vil prøve at komme med nogle input, om ikke andet. Fordi en ting, og det er en af mine vigtige pointer i dag, det er, at vi må ikke, bare fordi vi ikke ved præcis, hvordan vi skal gøre, så må det ikke medføre sådan en ligegyldighed, apati. Fordi er der noget, de sidste 15 års studier har vist, så er det, at det betyder noget for patienterne. At vi ikke kan sige præcis, hvordan det skal gøres, det er lidt svært, men det betyder nok noget. Så min pointe vil være, at vi skal tænke os godt om. Jeg vil ikke være lige så bestemt som de her to gutter fra Boondock Saints. Der må jeg være lidt mere ydmyg, men dog samme pointe. Og hvad er det så med det her væske? En af de som sådan kliniker, en meget bekymrende egenskab, der er ved væske til kredsløbsbehandling, det er, at den potentielle gavn, den ser vi umiddelbart. Men den potentielle skade, den kommer noget senere. Den frygtelige ting som kliniker, når man står med noget, hvor man, hvis man ser, noget virker nu, og så har en tanke om, at noget der, det kan blive værre senere. Det er derfor, jeg mener, at vi har brug for rigtig gode, store forsøg, sådan så vi ligesom kan se på det på et længere perspektiv. Og hvis vi tænker over, hvad er det grunden til, at vi giver væske? Hele tanken med væske er, at vi giver noget ekstra væske i blodbanen, der giver det ekstra preload, ekstra fyldning af hjertet, der giver en øget slagvolumen og måske øget cardiac output. Det er det, vi gerne vil have. På den lidt mere langsigtede bane, så de af jer, der har haft jeres daglige gang på intensiv, eller måske engang bare daglig, men en gang på intensiv, kan se, at når de har ligget noget tid, så sker det nogle gange, at vi får nogle relativt overhydrerede patienter, der kan næsten ligne sådan nogle Michelin-mand. Det er lidt bøvlet at behandle, men endnu sværere er det her, der går lidt ged i elektrolytterne. Især hypernatremi er frygtelig svært at behandle i min optik, og det er noget, vi tager rigtig lang tid, og vi bruger rigtig meget krudt på. Spørgsmålet er, om de får det, om for patienterne er det bare en, at vi har i hvert fald fået dem så langt, at de nu skal behandle det her, eller om det faktisk var noget, der kunne være undgået. Det kan vi ikke sige. Jeg kan i hvert fald ikke sige det. Men der er noget, der tyder på det. Sådan for at gøre det lidt mere operationelt, nu, det er jo meget fluffy sagt, men det er også lidt svært med væsketerapi, hvor vi har cirka 600 forskellige indikationer for at give væske. Og ikke alle er undersøgt, nogen er undersøgt, og der er varierende resultater. Men i hvert fald en måde, som jeg behandler på, det er ved at stille tre potentielle spørgsmål. Det første er, skal vi intervenere? Tilsyneladende et nemt spørgsmål, men ja, det er faktisk meget, meget, meget svært. Fordi noget af det, vi er allersværest ved, det er at holde hænderne i lommen som klinikere. Når vi ved, at noget, der ser ud, som om det ikke er rigtig godt. Men det er måske nogle gange det klogeste. Der vælger jeg meget at kigge på det her med, er der nogen tegn på hypoperfusion? Igen, jeg kan ikke sige, at det er sådan, I skal gøre, men det er sådan, jeg gør. Så det næste spørgsmål, hvis vi siger, ja, vi skal intervenere. Så det næste spørgsmål, tænker vi, der er sandsynlig gavn af væske? Og der kan man jo kigge på lidt på, fordi det væske kan er at øge cardiac output. Vi kan tænke, har den her patient gavn af et øget cardiac output? Basically, så har vi jo to muligheder, helt basalt set, når vi har valgt at intervenere mod en kredsløbspåvirkning. Vi kan give noget væske, eller vi kan give noget vasopressor eller noget inotropika. Det ved vi heller ikke særlig meget om, hvornår vi skal gøre hvad. For at illustrere sådan forskellen på de her to spørgsmål, så er det i litteraturen fylder det rigtig meget det her med fluid responsiveness. Er patienten væskeresponder? Og der er et hav af forskellige muligheder til, hvordan man eventuelt kan prædiktere det. I hvert fald i en intensiv kontekst, der vil jeg meget gerne have, at man deler, at det er et svar på spørgsmål 2, ikke et svar på spørgsmål 1. Det vi ved sådan set ikke, bare fordi patienten er væskeresponder, om det er noget, der er til gavn for patienten. Men hvis vi har valgt, at vi skal intervenere, og vi ser en antydning af, at der kan være bedre med væske, så giver det mening i min verden. Når vi så har valgt at sige, at der er sandsynlig gavn af væske, så kommer det tredje og sidste spørgsmål. Hvad var effekten? Og det er jo også meget inde det her med,
at evaluere på ting, man har gjort. Men jeg vil i den her sammenhæng, fordi det er ikke altid nemt med væske, at prioritere og have tid til at reevaluere, fordi jeg tænker, at det ikke skal være efter de første 10 minutter, men måske nærmere efter den første halve til hele time. Det kræver, at vi kommer tilbage til patienten. Det har vi ikke altid mulighed for. Men jeg vil slå slag for, at vi skal prøve at prioritere det, om ikke andet. Så har jeg lige en kort case. En 68-årig mand, han kunne også være 53 år, som de har været indtil videre i dag, indlagt med pneumoni, fået ca. 2 liter væske, MAP 70, sinusrytme 110, timediurese 10 ml i timen. Nu er det jo lidt mangelfuldt grundlag her, men tiden tillader ikke, at vi går fuldstændig i dybden med det. Så I må tage det som sådan en stof til eftertanke. Vi stiller det første spørgsmål. Skal vi intervenere? Svært ud fra det her, men ja, det er nok meget fornuftigt. Næste spørgsmål. Sandsynlig gavn af væske? Det kan vi ikke lige se her, men vi for argumentets skyld, så giver vi en liter ringer. Og vi kommer tilbage til tredje spørgsmål en time efter. MAP 70, sinusrytme 100, timediurese 20 ml i timen. Så lige sådan en voxpop. Hvor mange her synes, at det er tilstrækkeligt til at kalde det et positivt respons, ud fra hvad I har kan se her? Lapperne op. Og en del. Hvor mange siger nej? Cirka lige mange. Ja. Og det er ikke, fordi jeg har det rigtige svar, men man kan sige sådan som stof til eftertanke, hvis I tænker, at det her, den her liter ringer, den er givet som kredsløbsbehandling ud over den vanlige væskebehandling. Så det er de får med ernæring, med medicin osv. Hvis vi ser på, hvor lang tid vil det tage for patienten at udskille den her liter, hvis det er en persisterende effekt. Vi har en 10 ml i time øget timediurese. Så tager det 100 timer. Det er 4 døgn. Sat lidt firkantet op der med, men måske alligevel stof til eftertanke. Det var alt, hvad jeg havde. Tak for det. Og tak til dig, Peter. Jeg ved jo ikke meget om det her, men jeg ved, at det amerikanske forsvar opererer med et begreb, vi kalder negativ formåen. Og det er simpelthen en størrelse. Så kalder de det for at forsvare, at det er rigtig værdifuldt for soldater i felten ikke at gøre noget. I stedet for at løbe halsløst ud og skyde, så skal de lige stanse og tænke om. Og det er, hvad jeg hører som lægmand, at der kan være i noget af det her. Det kan være, at I hører noget helt andet. Negativ formåen, det lyder mærkeligt. Vi skal videre, og jeg har allerede afsløret, hvem den næste taler er. Han hedder Olav Schjørring, og han er på vej herover at få mikrofoner på, men tag godt imod ham. Mikrofonen. Og et lille prik. Sådan. Jeg får den. Værsgo her. Tak. Jeg hedder som sagt Olav Lilleholdt Schjørring og kommer op nordfra i Jylland. Og jeg skal snakke på den her Magical Mystery Tour om Magic Oxygen i forbindelse med sepsis. Det vil sige hensigtsmæssig oxygeneringstarget under sepsisbehandling på intensiv afdeling. Jeg starter direkte i kampens hede med lidt fysiologiske betragtninger i forhold til sepsis. Hvad er hovedproblemet i sepsis ud over infektionen i sig selv? Jamen, det er en cirkulatorisk betinget distributiv vævshypoxi. Og hele spørgsmålet for det her oplæg, som bliver hovedfokus, det er, giver det mening at korrigere sådan en distributiv vævshypoxi med ekstra globalt ilttilskud? Og før jeg går videre, så vil jeg godt lige komme med en indskudt bemærkning, som er, at ilt er et lægemiddel. Og det vil sige, som alle andre lægemidler, så er der potentielle bivirkninger ved iltbehandling. Det vil altså øget formation af frie iltradikaler, hyperoxemisk vasokonstriktion med potentiel paradoks vævshypoxi til følge, og absorptionsatlektase dannelse, når vi kommer op i de højere iltfraktioner i hvert fald. Yes. Tilbage til spørgsmålet. Giver det mening at korrigere en cirkulatorisk betinget distributiv vævshypoxi med globalt ilttilskud? Jeg vil starte med en fysiologisk betragtning. Sepsisbehandling og resuscitationen af sepsis handler om at optimere det mismatch, der er imellem oxygen delivery og oxygen consumption i vævet. Enten lokalt eller globalt, hvis vi snakker decideret septisk chok. Det vil sige, at det handler om oxygen delivery. Og det her, det form for oxygen delivery, den har de fleste af jer nok set før. Den har to overordnede komponenter. Det vil altså
cardiac output, og så er det det arterielle iltindhold i blodet. I forhold til det arterielle iltindhold, så ved vi, at det frit opløste ilt er så lille en andel af det, så det tillader jeg mig at smide ud, fordi medmindre vi snakker decideret hyperbar iltbehandling, så bliver det aldrig relevant i forhold til oxygen delivery overall. Så for lethedens skyld, så putter jeg det ud til siden. Det vil sige, at vi ender reelt set med tre parametre, vi kan manipulere for at bedre oxygeneringen i vævet. Det første, cardiac output, det kan variere, og det kan vi manipulere med flere 100% i virkeligheden. Og oven i det kommer muligheden for at redistribuere fra periferien i virkeligheden ind centralt omkring de vitale organer. Det vil sige meget hensigtsmæssige parametre at gå efter, blandt andet med væsketerapi eller vasopressor. Nu gjorde jeg det samme, som det blev gjort tidligere. Yes. Hemoglobinkoncentrationen. Typisk transfunderer vi jo ikke patienter med sepsis, før vi når 4,3 efter TRIS-studiet. Men alligevel så kan det hos den enkelte patient variere fra 4,3, hvis vi transfunderer der som grænsen, og op til 10-12 stykker. Det vil sige igen flere 100% forskel i forhold til den samlede oxygen delivery. Så også en væsentlig spiller, om end vi efter velgennemførte studier måske ikke synes, den er så hensigtsmæssig at manipulere rigtig meget med. Hvad så med saturationen? Saturationen skulle man jo umiddelbart synes kan variere med 100%. Den går fra 0 til 100, det giver sig selv. Men reelt set er der jo ikke nogen, der overvejer intenderet at lægge patienterne på langt størstedelen af de her mulige saturationsværdier. Det vil sige, reelt set, der kan vi gå fra 88 og måske 85, hvis man er meget radikal, og op til 100. Altså sølle 15% kan vi variere den her parameter med. Alle parametrene er ganget sammen, det vil sige overall. Forsvindende lidt. Har den været slukket hele tiden? Nå. Forsvindende lidt i forhold til oxygen delivery. Og når man så kombinerer det med iltens dissociationskurve, som vi formentlig alle sammen ved er sigmoid, jamen, så betyder det, at op ved de høje ilttensioner og de høje saturationsniveauer, der risikerer vi faktisk en dårligere iltlevering i vævet. Hvilket måske kunne indikere, at det ikke er det mest optimale sted at starte, når vi snakker bedring i oxygen delivery. Men hvad gør vi så? Fordi at når vi nu ikke overall kan sige, at vi bare skal give en masse ilt, jamen kan vi så ikke monitorere effekten af at give ilt hos en enkelt patient? Det er meget, meget moderne med individualiseret behandling, men det kræver, at vi har nogle relevante parametre at måle effekten af. Det vil sige, at jeg vil gerne have en parameter, hvor jeg kan se, når jeg skruer op fra 90 til 95, eller fra 95 til 100%, har jeg så gavnet patienten? Helt konkret for den enkelte patient. Der er to muligheder, sådan overordnet set. Det første, det er laktat. Laktat er en rigtig, rigtig god markør for hypoxi, men jeg vil våge at påstå, at det er en rigtig, rigtig dårlig markør, i hvert fald i den store sammenhæng, for hypoxemisk hypoxi. Fordi at de hypoxemi-niveauer, man skal ned i, før laktaten begynder at stige ved både forsøgsdyr og ved raske mennesker, jamen de er så lave, så i det store sammenhæng, der kan man ikke forvente, at vi kan se en laktatstigning hos særlig mange patienter, og slet ikke, når man skal se det, i forhold til, hvad der fluktuerer hos en sepsispatient cirkulatorisk oveni, jamen så en kausal sammenhæng i forhold til laktaten ved at skrue op eller ned med 5% for ilten, det vil være stort set umuligt at detektere. For at understrege det her, jeg har taget det her studie med, det er fire fysiologer fra England, som har bestiget Mount Everest. De er gået op i 4.800 eller 8.400 meters højde og har taget fire arterielle blodgasser på hinanden efter 20 minutter uden ilt. Og deres saturationer, de lå fra 34% op til 70%. Det er altså arterielle blodgasser, det her, hos raske mennesker, som i øvrigt har været i stand til at stikke hinanden i lysken og kommunikere nede i teltlejrene. På trods af de her saturationer, som viser ekstrem hypoxemi efter alle definitioner, jamen så har vi sådan set laktatniveauer efter 20 minutter uden ilttilskud i den højde, som er nær normale, i virkeligheden under, hvad vi normalt ville kræve i langt de fleste tilfælde for at kunne diagnostisere en patient med septisk chok. Det vil sige, når vi hos raske personer kan se den her ekstreme kompensation cirkulatorisk, for det er i bund og grund det, der taler om her, jamen så kan vi jo ikke forvente. Ja, det var da utroligt. Så kan vi ikke forvente, at vi kan se en forskel på 5% hos en kritisk syg patient med et fluktuerende cirkulation ved siden af i laktaten. Det vil sige, at den kan vi ikke rigtig bruge til noget.
Hvad har vi så andre individuelle monitoreringsværktøjer? Jamen, vi har den centrale venøse eller blandet venøse iltmætning, hvis vi har en ganskateter. Det lyder tillokkende, når vi snakker iltbehandling, fordi umiddelbart skulle man jo synes, at saturation har noget med iltbehandling at gøre. Men overordnet set er det her ubetinget en cirkulatorisk parameter, og det vil jeg gerne underbygge med et eksempel. Vi har en patient, som ligger for lavt, synes vi, i en central venøs saturation. Derfor skruer vi ilttilskuddet op, så saturationen stiger fra 90-95%. Det medfører så en tilsvarende stigning af SCVO2 fra 67-72%. Hvis vi går tilbage til Rivers artikel om early goal-directed therapy, så er vi nu glade, fordi patienten er kommet op over de magiske 72%, som var kriteriet i det studie, og vi har gjort noget godt for patienten. Men har vi reelt set gjort det? Det er min påstand værd, det har vi ikke, og det kommer forklaringen på her, fordi oxygen delivery har vi godt nok øget, men oxygen delivery skal ses sammen med oxygen consumption. Det her det er det, der hedder fix ligning eller en modificering, eller fix princip, en modificering deraf, det giver i bund og grund sig selv. Vi snakker det blod, der kommer ud i kroppen, minus det blod, der kommer tilbage, altså iltindholdet i det blod, og så får man selvfølgelig, hvad der er forbrugt i kroppen, altså oxygen consumption. Yes. Den eneste forskel fra den arterielle til den venøse side, det er saturationen. Når vi manipulerer med de cirkulatoriske parametre, det vil sige primært cardiac output, eller redistribuerer cardiac outputtet mere hensigtsmæssigt steder hen, jamen så kan vi se, at når cardiac output stiger, jamen så vil den arterielle side stige proportionalt mere end den venøse side, fordi at cardiac output selv sagt er det samme på begge sider. Det giver en øget oxygen consumption. Oxygen consumption kan kun stige en vis mængde, fordi vævet tager ligesom kun det ilt, der er behov for. Det vil sige, alt det overskud af ilt, som nu er i systemet, efter vi har øget oxygen delivery, det forplanter sig det eneste sted, det kan, nemlig i den centrale eller blandede venøse iltmætning. Og den stiger, hvorfor SVO2'en bliver en rigtig, rigtig god parameter til at vurdere cardiac output og de cirkulatoriske parametre. Men hvad der sker, når vi skruer op i saturationen? Hvis vi øger saturationen 5% her, ligesom i tilfældet før, og vi tilsvarende øger den blandede venøse iltmætning med 5%, jamen så giver det jo sig selv, at i det den eneste parameter afviger, de steder lige meget procentuelt, jamen så ender vi med at få en oxygen consumption, der i bund og grund overhovedet ikke er ændret. Det vil sige, at vi har ikke afsat mere ilt i vævet. Det er ikke noget, jeg kan bruge i klinisk praksis, det her. Fordi cirkulationen fluktuerer så meget, så det vil aldrig være relevant. Jeg kan ikke sådan fastholde alle andre parametre og skrue op og se, om vi får den her effekt eller ej. Men hele pointen med det her er, at hvis vi skulle bruge SCVO2 eller SVO2 til at tolke på, når vi skruer op eller ned for ilten, så skulle vi sådan set synes, at en dysproportional mindre stigning, eller en proportional mindre stigning i SVO2'en i forhold til, hvor højt vi skruer op i SVO2'en, var hensigtsmæssigt. Det vil sige, at vi skulle vende den fuldstændig om i forhold til det, vi ellers bruger den til. Derfor kan vi i bund og grund ikke bruge den til noget som helst. Så vi ender med at stå i en situation, hvor vi reelt ikke ved noget om, hvilke oxygeneringsniveauer, der er hensigtsmæssige, og samtidig så har vi ikke nogen mulighed for at individualisere behandlingen til den enkelte patient. Så hvad skal vi så falde tilbage på? Jamen, vi falder tilbage på det eneste, vi kan falde tilbage på, nemlig den kliniske evidens. Store randomiserede kliniske undersøgelser af emnet, højere versus lavere oxygeneringsmål på intensiv. Og der er heldigvis kommet lidt at gå efter i løbet af de seneste par år. Det første, jeg har med, det her, der er hyper S2S-studiet fra Frankrig, hvor man har taget patienter med septisk chok og randomiseret til 100% ilt på respiratoren i 24 timer versus konventionel iltbehandling. Altså massiv hyperoxi som interventionsarmen. De fandt ikke nogen forskel i mortaliteten, men de stoppede studiet på grund af safety issues, kan man sige, i hyperoxiarmen, i det, der fandtes flere severe adverse events der. Punktestimatet var, at hyperoxien gav en øget mortalitet, så der er ikke nogen argumenter i det her studie til, at vi skal til at indføre ekstrem hyperoxi til vores sepsispatienter. Andet studie, jeg har taget med, det er det her, der hedder The Oxygen ICU Trial fra 2016, som er et relativt stort randomiseret studie, hvor man har randomiseret til en højere versus en lavere oxygeneringstarget efter italienske standarder, det vil sige, hvad de kalder konventionelt og hvad de kalder restriktivt. Begge dele er ret liberalt i forhold til, hvad vi gør i Danmark. Men det, de fandt, det var en ekstrem mortalitetsreduktion i den konventionelle arm. Vi har altså en reduktion fra 20%, nej, den konservative arm. Vi har en reduktion fra 20% til 11%, hvilket er voldsomt. Studiet har rigtig, rigtig mange fejlkilder. Det betyder, at man nok ikke skal lægge alt for meget tyngde i det. Men pointen er, at her ser det også ud, som om vi kan tillade os at konkludere, at hyperoxi formentlig ikke er hensigtsmæssig. Det vil sige, at hvis vi overordnet skal konkludere på hensigtsmæssige oxygeneringsniveauer i sepsis og i øvrigt på intensiv overall, jamen så må man sige, at det vi ved, eller i hvert fald formoder,
det er, at definitiv hypoxemi med PaO2-niveau under 7,5 og saturationsværdier under 85-88, er der bred enighed om, at det er uhensigtsmæssigt. Det kan vi nok godt blive enige om de fleste af os, om end vi reelt set ikke har hård evidens til at underbygge det. Og så nu med de seneste par studier, så ser det ud som om, at vi så vidt muligt skal tilstræbe at undgå hyperoxemi, i hvert fald indtil andet er bevist, det vil sige PaO2-niveauer over 13-14 stykker bør undgås. Det vil i bund og grund sige, at man skal nok holde saturationen på 97 og nedefter. Men alt inden for det her spektrum, som er ret stort, er sådan set acceptable niveauer at justere sin behandling efter, og der kan man så indtil videre i hvert fald individualisere i det omfang, man har lyst til. Fremadrettet får vi måske lidt mere løsning, eller lidt mere forklaring på det hele, altså lidt afklaring, fordi at der er talrige studier i gang. Vores eget Hot ICU-forsøg er et af dem, så om 3-4-5 år ved vi nok en masse mere om, hvad der i bund og grund er hensigtsmæssigt vedrørende saturation og oxygenering på sepsis og intensive patienter i det hele taget. Tak. Og tak. Og tak til dig, Ola. I bytter mikrofon der, det er glimrende. Tak. Der er så meget at gøre godt med og skidt med. Det taler vi ikke så meget om. Hvis nogen dog bare kunne vise os vejen mod de magiske kugler, den virkelige, virkelige vej til at gøre en stor forskel. Og mon ikke, du kan det, Morten Hylander. Velkommen til, og tag godt imod. Tak for det. Ja, det er jeg nok lidt tvivlende over for, desværre. Først og fremmest så tak til organisationskomiteen for at invitere mig. Det er jeg glad for. Og Hans, du skal da også have en tak for at delagtiggøre os i dine erfaringer med stripperstænger på sådan lumske hoteller. Det sætter jeg pris på, og jeg glæder mig til opfølgningen om, hvordan det endte altså med at hænge derop i. Så tak for det. Sepsis, det er en hyppig tilstand. Der er formentlig mere end 50.000 tilfælde af sepsis i Danmark om året. Det er også en alvorlig tilstand. Dødeligheden ved det, den er måske 40-50%. I Danmark, der har nogen herunder Anders kigget lidt på, hvor hyppigt det her er. Måske så kan det associeres til op mod 15% af de dødsfald, der er i Danmark om året. På verdensplan, der er der cirka 6 millioner tilfælde af sepsis, hvor det er associeret til dødeligheden. Så det er den tredje hyppigste dødsårsag i verden. Den hyppigste, det er hjertekarsygdom, og den næste er cancer, og så ligger sepsis altså på tredjepladsen. Så det er en hyppig tilstand og en alvorlig tilstand, og notorisk har det været vanskeligt, som vi har været inde på, at bedre prognosen for de her patienter. Man har igennem tiderne prøvet på mange forskellige måder at gøre det. Blandt andet har man prøvet med en masse forskellige interventioner. Nogle interventioner, de har været særdeles farverige. Nogle de har været baseret på fysiologiske principper, og nogle de har været associeret på for eksempel dyreeksperimentelle forsøg eller måske observationelle data. En del af de her interventioner, de har altså vist sig at skyde ved siden af. Faktisk har langt hovedparten af dem nok vist sig at skyde ved siden af. Jeg kunne nævne i flæng beta-blokker, aktiveret protein C, hypotami, forskellige væsker, tidlig dialyse, sen dialyse osv. Så der er rigtig, rigtig mange eksempler på de her ting, der måske ikke lige har ramt plet. Desværre så er der altså også nogle af de her ting, der har gjort noget skidt for patienterne. Der er en del af de her interventioner, som man har implementeret på baggrund af fornuftig fysiologisk viden, observationelle data og måske dyreeksperimentelle studier. Det har altså vist, at det har skadet patienterne. Det her, det er ikke et forslag til en ny slankekur eller noget, der minder om det. Det her, det er tal fra et systematisk review, som i 2015 kiggede på intensive interventioner, og de fandt, at 8 ud af 15 intensive interventioner, som de havde kigget på eller selekteret, de viste sig faktisk at øge dødeligheden for de her patienter. Og det er altså ting, som vi har gået og brugt i daglig klinisk praksis på intensivafdeling. Så det er lidt bekymrende, synes jeg. Der har jo været mange farverige forslag til, hvad man kan gøre. Vi har allerede berørt noget af det. Blandt andet den her cocktail eller protokol her, som Paul Merrick han har foreslået. Et lille squirt C-vitamin, et squirt steroid og så et squirt tiamin indsat på
på den her måde, i den her fine opskrift her, doseret 3-4 gange dagligt under intensivindlæggelsen, jamen det viser sig faktisk at være et mirakel. Og som det ofte er, når ting de er for gode til at være sande, så er de sjældent sande. Grunden til, at man troede det her, det var et mirakel, det var faktisk, at resultaterne de sammenlignede en historisk kontrolgruppe, som de nok nøje havde selekteret, med nogle patienter, som de også havde selekteret fremadrettet. Og ved de historiske kontroller, der fik de ikke den her magiske cocktail, men det gjorde de så i den anden. Og det viste det her mirakel, at det kunne reducere den relative risiko med 87%, og hold nu godt fast, den absolute risikoreduktion med 32%. Så det var faktisk sådan, at de kunne gøre patienter, der var på intensiv, nu sagde jeg, at dødeligheden ved sepsis måske var 40-50%, den kunne de reducere den dødelighed til under 10%, så de kunne gøre patienter på intensiv, fra at være intensivpatienter, kunne de nærmest blive som patienter, der var på stamafdelingen. Og det var jo et stort mirakel, der har efterfølgende berettiget, synes jeg, været noget kritik af det her, i forhold til nogle af de metodologiske udfordringer, der er med det. Men hvad skal vi så gøre? Skal vi ikke tænke innovation eller lignende? Jeg tror også, vi skal tænke innovation og nye interventioner, men jeg tror måske også, vi skal tilbage til nogle af de gode gamle dyder, noget af det basale. Fordi mit indtryk er i hvert fald der, hvor jeg er færdig, at der er nok mange ting der, vi også kan gøre bedre. Nogle af de helt centrale ting i sepsisbehandlingen, der har det altså vist sig, at det vi er faktisk ikke særlig gode til at leve op til. Så måske er det der, vi skal putte vores penge. Væske har vi allerede været inde på. Og som vi har været inde på, så er det nok rimelig fornuftigt. Den kom selv. Så er det nok rimelig fornuftigt at give krystalloider til de her patienter. Men hvilke krystalloider vi skal give, det ved vi ikke så meget om. Som Peter var inde på, vi ved måske heller ikke rigtigt, om vi skal give meget eller lidt krystalloid til de her patienter. Til gengæld ved vi heller ikke rigtigt timingen af det, hvornår er det, vi skal give det, og vi ved faktisk heller ikke, hvornår vi skal stoppe igen. Så der er en hel del ubesvarede spørgsmål i forhold til det her med væske. En anden kernepunkt i behandling af sepsis, det er gennemdyrkning. Vi ved fra historiske data, at vi har ofte rigtig gode intentioner om at få gennemdyrket patienterne. Vi får ikke altid gjort det, og når vi får gjort det, så er det efter, vi har givet antibiotika. Så måske var det også et sted, man kunne kigge og prøve at sørge for, at man fik gjort det rettidigt, og fik gjort det hos langt de fleste patienter. Den tredje ting, der er rigtig vigtig for patienter med sepsis, eller man mistænker for sepsis, det er relevant antibiotisk behandling. Det er vi ikke specielt gode til heller. Man ved, for hver time, der går, så øges risikoen for, at det går skidt for patienterne. Så rettidig og korrekt antibiotisk behandling, det er måske et sted, vi skal kigge mere her i fremtiden. Og det drejer sig både om, hvilke præparater man skal bruge, hvordan skal de doseres, hvor længe skal de gives, og hvornår skal man deeskalere igen. Den sidste ting, som er særdeles vigtig for septiske patienter, det er source control, eller stans ulykken, eller fjern bylden, eller fjern den syge tarm. Der har man ligesom for antibiotikas vedkommende, der har man fundet, at for hver time, der går, der øges risikoen for, at det går skidt for de her patienter. Det har man fundet både for abdominalkirurgiske patienter, og man har også fundet det for eksempel for hoftefrakturpatienter, hvor nogen også når at udvikle sepsis, inden de bliver indlagt med deres fraktur. Så hvad skal vi så? Jamen, måske er det nogle mere jordnære ting, vi så skal fokusere på, og ikke kun innovation. Og en af de jordnære ting, man måske kunne fokusere på, det var bøfler. Hvis nu man prøver at sørge for at gennemdyrke alle de her patienter adekvat, man sørger for at forebygge organsvigt herunder nyresvigt, man sørger for at give den rigtige væske til de rigtige patienter i den rigtige mængde på det rigtige tidspunkt, og så vigtigt, stop det igen. Så skal man sørge for at give det rigtige antibiotika, det skal man give hurtigt, og så skal man også sørge for at stoppe det igen, når det ikke er indiceret mere. Så skal man nok monitorere sin behandling, blandt andet ved hjælp af kliniske parametre og laktat, og så som vi har været inde på, eller Olav har været inde på, så skal vi også finde den rigtige mængde af ilt, vi skal give til de her patienter. Så altså frem for måske hele tiden at tale om den magiske kugle, eller den gyldne kugle, eller det helt moderne, som vi lige akkurat kan implementere, og så reducere dødeligheden helt fantastisk ved sepsis,
så er det måske nogle mere basale ting, der skal til. Klassiske dyder, basale ting. Tak. Og tak til dig, Morten Hylander. I lidt af et våbentema, men det var du også næsten den rigtige til at tale. Vi har et oplæg tilbage, før vi finder tid til, at vi kan snakke lidt sammen med os. I kan stille spørgsmål til panelet. Der er tid til det nu, og ellers brug endelig stadigvæk Twitter. Der er god plads derude, har jeg lavet mig fortælle. Du skal have en klikker, Anders Perner, og du er Perner. Du kan lade dig Perner, det var helt forkert. Men Anders er du i hvert fald, og jeg synes, vi skal tage godt imod ham. Og undskyld, ordet er dit. Ja, masse test. Og jeg er 53 år. Og de tidligere 53-årige mænd på den her scene, det er ikke gået helt så godt. Jeg håber det bedste. Jeg har fået sådan en relativt frit tema, og det har i hvert fald valgt at gøre det relativt frit. Hvor skal vi hen? Det ved jeg jo i virkeligheden ikke. Jeg har et håb, som jeg vil diskutere med jer. Vi har nogle muligheder, synes jeg, inden for det her område. Det er åbenlyst. Vi har nogle udfordringer, og jeg synes især i Danmark har vi nogle udfordringer om synligheden af det her problem. Og i sidste ende er det op til os selv. Og det er på den ene side meget godt, men det er selvfølgelig også en udfordring for os. Se, mulighederne er, at der ude i den store verden er enormt fokus på det her område. Så det her er den nye definition af sepsis, publiceret i 2016, og det er sådan set ligegyldigt. Det vigtige er det, der står dernede. 2016, og den er blevet tilgået mere end 2 millioner gange. Og den er citeret næsten 1400 gange, og det gør det suverænt til den mest citerede artikel i verden det år. Så det betyder, at internationalt har det her kæmpe opmærksomhed. Også i andre store tidsskrifter er der meget stor opmærksomhed på sepsis, så et års publikationer af varierende slags i New England Journal of Medicine viser også, at den akademiske verden har meget stor interesse i det her. Nogle gange kan opmærksomheden måske blive lidt for kraftig, fordi det her er nu New Jersey er den tredje amerikanske stat, der implementerer sepsisprotokoller ved lov. Så nu er det lovpligtigt i New Jersey, Pennsylvania, New York, hvor det startede, at hospitaler skal have sepsisprotokoller. Det vil vi måske ikke synes om, men det viser altså en opmærksomhed om det her syndrom, en opmærksomhed, jeg i hvert fald ikke ser i Danmark. Men det lyder godt, ikke? Sepsis safe. New Jersey. Aller vigtigst, der er sket, det er, at det er kommet på WHO's agenda. Så sidste år har WHO vedtaget en sepsisresolution, der byder medlemslandene at tage det her meget, meget alvorligt, både behandlingsmæssigt, organisatorisk og forskningsmæssigt. I denne her rapport står der et sepsis-estimat, og det er formodentlig forkert, men det er sådan set ligegyldigt, fordi nu kan vi bruge det her tal, kan man sige politisk, og sige, der dør 6 millioner mennesker af det her syndrom om året. Og som Morten fremførte, er det rigtig vigtigt, at vi kan sige, den tredje hyppigste dødsårsag i verden, kun overgået hjertekarsygdomme og cancer. Det skal vi bruge. Der er formodentlig ikke andre, der kommer til at bruge det for os. Vi har i sidste uge faktisk fået publiceret den her artikel i et samarbejde mellem Dansk Antologisk Selskab og Infektionsmedicinsk Selskab, som bruger det her tal meget politisk, kan man sige, og beskriver den potentielle sygdomsbyrde i Danmark. Og det betyder noget, fordi så kommer det på en dagsorden, om der er nogen, der læser den artikel, vi skrev, det ved jeg ikke, men der kommer noget opmærksomhed om det, og Ugeskrift for Læger valgte at promovere det på forsiden. Men udfordringen består, fordi vi har ikke et
godt tal for, hvor mange patienter, der får sepsis i Danmark, og hvor mange, der dør. Og desværre er der altså en eller anden rangliste, hvor nogle, kan man sige, patientgrupper og faglige selskaber bruger den rangliste til at fastholde og tiltrække ressourcer. Ikke? Og de er ikke klar til at afgive deres dødsfald til os. Så det skal vi bruge aggressivt. Til det her er Anne-Marie Torborg Lassen. Hun er professor i akutmedicin i Odense, og så er hun infektionsmediciner. En unik kombination. De kiggede på alle deres patienter, der kom på medicinsk AMA på UH et år. 8.300 patienter. Af dem havde 1.000 patienter sepsis ved ankomst. Det er 1 ud af 8. Rigtig, rigtig mange patienter. Hvis de kiggede, hvem der så efterfølgende fik registreret diagnosekoden i LPR, var en meget, meget grov underrapportering, og det er det her, der er vores problem. Det fylder ingenting i LPR, dermed fylder det ingenting i de officielle sygdomsbyrde rapporter, dermed får vi ikke noget opmærksomhed og ingen ressourcer. Ved at bruge Anne-Maries tal og ved at lave estimater for frekvenserne og dødeligheden af nosokomiel sepsis, så kunne vi, den artikel, vi publicerede i Ugeskriftet, estimere, at der årligt er 56.145 patienter med sepsis i Danmark. Af dem dør 8.038, og det gør sepsis bidrag til den årlige dødelighed i Danmark til 15% af alle dødsfald. Og det er alligevel noget. Og det er sådan set relativt ligegyldigt, om det er 10% eller 20%, hvor mange det er, men det er højt, og det tal skal vi bruge politisk til at tiltrække velfortjent opmærksomhed og velfortjente ressourcer til det her område. Det, når vi så har fundet de her patienter, så er vores næste udfordring, det er, som I nok har forstået på de forrige indlæg, det er behandlingen. Her er den seneste Surviving Sepsis Campaign Guideline. Hvis man ikke kan lide guidelines generelt, så kan de dog bruges ting, og det er at få et hurtigt overblik over, hvor god er evidensen for behandlingen inden for et givet område. Og her er kan man sige, de 93 rekommendationer graderet efter, om det var høj kvalitet, moderat eller lav eller meget lav kvalitetsevidens. Så I kan se, at hovedparten er meget lav kvalitetsevidens. Det er sådan set ikke specielt for os. Vi tror, at kardiologer og onkologer har det meget bedre. Det har de ikke. Det er det samme. Lad os kigge lidt mere detaljeret på det. Se, 7 højkvalitetsrekommendationer. Der kan vi godt kippe lidt med Dannebrog, for 2 af dem har vi sådan set i fællesskab været med til at formulere ved at lave 6S-forsøget, og TRIS, der har givet os retningslinjer for, at vi ikke skal bruge stivelse, og at vi skal vente med transfusion til at være restriktiv med transfusion. Det kan vi godt være stolte af. Så er der nogen her, som er relativt dårlige, og det er dem, hvor der bliver givet stærk rekommendation på lav kvalitetsevidens. Det kunne man kalde sådan et mismatch. Dem er der 4 af. Men her synes jeg også, at vi kan kippe lidt med flaget, fordi de 2 markerede der, det er faktisk nogle af de ting, vi kigger på, at væskebehandling og stressudgudsprofilakse, der vil der komme, kan man sige, fælles danske og skandinaviske data på, hvad vi skal gøre. Så det kan vi også være stolte af. Det rigtig, rigtig store problem ligger her, og her har jeg listet sådan de interventionsgrupper. Jeg tror, vi alle sammen fornemmer, at er vigtigt for at gøre det godt for den her patientgruppe, og listet, hvor mange af de rekommendationer, der baserer sig på bare moderat eller høj evidens. Og som I kan se, noget af det, som vi gør, og som vi siger til hinanden, det er rigtig, rigtig vigtigt. Det baserer sig simpelthen på så dårlig evidens. Initial resuscitation, screening, diagnostik, antibiotika, væskebehandling. Vi ved meget lidt om det her. Det er et problem og en udfordring. For mig ser løsningen at lave kliniske forsøg, og det gør vi rigtig godt sammen, og det her
kan man sige, er blevet sådan vores signaturslide. At med de forsøg, vi har lavet sammen, har vi på intensivafdelingerne mindst reddet liv på 750 patienter alene i Danmark, sparet en masse penge og en masse blodprodukter. Og det er jo rigtig godt. Men bagsiden af denne her medalje, det er, at hvis ikke vi havde gjort det og var blevet ved med de her ting, så havde de her interventioner, som var udokumenterede, kostet liv, og vi havde spildt en masse penge. Jeg er ikke i tvivl om, at noget af det, vi gør i dag, er forkert, og meget, meget af det er spild af penge. Så det er op til os, alle sammen, at gøre det her bedre. Der er ikke nogen, der kommer og hjælper os. Vi har ikke en patientforening eller en politisk agenda. Vi skal kæmpe for vores ret og vores patienters ret til det her. Vær en god læge. Det er simple ting. God anamnese, god klinisk undersøgelse. Tænk så om. Træf nogle valg, som giver mening. Diskuter det eventuelt med en kollega. Find de her patienter. Der er masser af dem. Det handler om at finde dem i tide. Ellers kan man ikke gøre det simple ting. Godt. Gør det simple rigtig godt. Du skal ikke forvente mirakler. Det her lyder rigtig kedeligt, ikke? Registrere diagnosen i SP. Rend mig. Det er skide vigtigt. Vi underrapporterer helt enormt, og vi skyder vores patienter i foden, vi skyder os selv i foden. Er det ikke noget, jeg gør, det der? Jeg ved ikke, det er. Ja, undskyld. Undskyld, SP. Ja, grov underrapportering. Faktor 7-8 stykker. Og så skal vi bidrage til at gøre hinanden bedre på alle måder. Undervisning, forskning, kvalitetssikring. Hvis vi alle gør det, så bliver det her meget, meget bedre. Jeg tror faktisk også, det bliver sjovere. Jeg kan jo lave et foredrag sådan med respekt for sig selv, uden at nævne personlig medicin. Og jeg har været enormt, kan man sige, skeptisk, og tænkt, at det var kun noget for nogle enkelte cancerpatienter, men vi er gået lidt ind i det, og jeg tror faktisk, at vi kan lave prædiktive modeller, som kan anvendes klinisk. Her er to patienter, hvor en prædiktion over tid på intensivafdelingen, sandsynligheden for død i den prædiktive model, ændrer sig over tid. Og de starter med cirka samme sandsynlighed for død, nemlig omkring 50%, og så krydser de, og den ene prædikteres relativt hurtigt til at blive overlever, og den anden prædikteres til at dø, før de finale outcome så kommer. Så det tror jeg faktisk på har et potentiale, og det er måske ikke så langt væk. Og det giver os nogle muligheder for at etablere det, der hedder det lærende sundhedsvæsen, eller et lærende sundhedsvæsen. At vi lærer meget mere af de patienter, vi har set. At vi bruger de data, vi har og genereret i mange år, og der er lavet investeringer i sundhedsplatformen og andre elektroniske systemer, som gør, at alle de grundlæggende investeringer er lavet. Nu skal vi bare høste dem. Og det bliver vi nødt til at bidrage med og tage den ja-hat på og gøre det. Og så kan man lave sådan en relativt kompleks ting, som det kunne være det her. Og det kan se avanceret og fremtidsfjernt ud, men det er jeg ikke engang sikker på, det er. Sådan så at man i vores elektroniske journal indbygger prædiktive modeller, randomiserer alle patienter i platformsforsøg. Der er så meget, vi ikke ved. Hvis vi randomiserer hver eneste patient, så vil vi meget, meget hurtigere opnå den viden, vi skal bruge til at behandle den næste patient bedre. Der skal selvfølgelig være noget designsystem, der hjælper os til randomisering, og så skal vi have en masse computerkræfter i Danmark. Der er vi heldige, der har vi det, der hedder Computer Roam, og der er allerede taget beslutninger om, at registerdata og genomdata, de skal ligge sammenkoblet der. Så nogle af de administrative og juridiske barrierer er væk. De kommer til at ligge sammen på Computer Roam. Og nu pludselig gør det realistisk, at vi kan bruge det. Så selvom det lyder fjernt, så er det måske tættere på, end vi tror, og derfor tror jeg, at vi skal gå ind i det og prøve at udnytte det. Tak.
Og tak til dig, Anders Perner. Og således kom vi igennem sepsisblokken. Og nu har vi noget så usædvanligt som god tid for i dag i hvert fald. Jonathan, ja. Jeg kunne godt tænke mig at spørge dig. Du ved jo mere om det her område end de fleste i salen. Hvad synes du? Jamen derfor, det er fremragende. Det er det virkelig, og især Anders, det er en opsummering af, hvor stærk vi så i Danmark med de rekommendationer, som du har vist fra med the high quality evidence, og give en sentiment til at forske mere og blive klogere på den her område. For der er rigtig mange ting, som vi ikke ved nu. Og det er den, vi skal arbejde imod, at blive klogere. Men også igen, back to basics. Gør de simple ting godt først. Og det synes jeg også med undervisning, deling af viden, utrolig vigtigt. Så jeg vil bare sige tak til jer sammen, og selvfølgelig vi skal nu have et kvarters tid til nogle spørgsmål. Vi har god tid. Så skal vi lægge ud med, er der nogle spørgsmål fra salen? Ja. Her kommer en mikrofon op. Super. Så deler vi den. Ja, Thomas her. Super godt arrangement. Jeg har et spørgsmål til, ja, det må være hele panelet. Glycocalyx endotel, hvordan ser I det i forhold til sepsisbehandling og krystalloid? Ja, Morten? Vi skal lige have spørget en gang til, det var glycocalyx. Endotel, glycocalyx, hvor står det henne i forhold til sepsisbehandling og krystalloid behandling, dosering? Er det nogen af jer, som kan det svare på den, eller kan jeg? Jeg kan også gå i gang, hvis Ja, altså jeg har i hvert fald en holdning til det. Igen synes jeg, at det er interessant, og det er innovativt at tale om. Det, jeg savner personligt i forhold til det, det er, at det er mere patientcentreret. Fordi som Anders lige nåede at sige her, hvad er det helt præcist? Har det nogen betydning for, hvordan det går patienterne? Det kender jeg ikke til i hvert fald. Og indtil der måske er noget, der tyder på, at det har en betydning for patienterne, så vil mit forslag være, at vi fokuserer på de ting, vi ved betyder noget for patienterne, men som vi ikke gør i tilstrækkelig omfang. Hvis jeg skal give en mindre mavesur kommentar, så har det da et potentiale, ligesom mange ting har. Og jeg håber da, at vi skal til at lave et større væskevolumenforsøg, den store klassik, til at følge efter Peters pilotforsøg, Peter. Og der håber vi da på relativt mange patienter at få målt glycocalyx-markører af blodet ved randomisering, og så stratificere patienterne for at se, betød det noget for deres behandlingsrespons og deres finale outcome, hvad deres glycocalyx-status var. Så selvfølgelig skal vi ikke være nihilister. Morten, han er meget nihilistisk. Men han har faktisk skeptisk chok. Det driller jeg med mange gange om ugen. Men ja, vi skal også være med til at kigge fremad, og det hele skal ikke blive nihilisme. Men jeg tror, at vi skal afbøde vores entusiasme, fordi der har været så mange svigt, eller næsten alt har fejlet, ikke? Vi har haft så mange tro og håb på noget. Nu ved vi, hvordan vi skal gøre, ikke? Og det hele er jo væk igen. Altså, vi står her i 2018 og skal starte forfra. Så er det nok en lidt anden måde at gøre det på, men selvfølgelig stadig kigge også fremad. Var det svar nok? Hvad er dit spørgsmål? Det var godt. Jamen, jeg tror, det kommer i... Jeg tror egentlig, at en anden ting, som Anders og Morten, du fremhæver tit, er den fysiologi, vi har baseret vores behandling på igennem pænt mange år efterhånden. Vi gør ting selvfølgelig ikke. Vi gør ting af god grund baseret på nogle fysiologiske principper. Men mange gange i virkelighedens verden, når vi behandler patienter, de har den modsatte virkning. Og det er igen glycocalyx, som driver den her proces, en meget spændende hypotese.
Og der er nogle rotteforsøg, som viser, hvis du substituerer eller resusciterer de her rotter med plasma, så får man en glucocalyx, som er i bedre stand, end hvis ikke du gør. Men igen, det er hypotesedannelse. Og det er det, vi skal have med nogle pragmatiske trials. Men det er en god hypotese. Jonathan, skal du have et af teamglassene? Skal jeg finde det lille 2 minutters teamglas? Jeg tager den. Nej, det går ikke. Morten, har en spændende kommentar. Jeg er helt enig med dig, Thomas, og der skal helt sikkert også være plads til den her type af forskning. Det jeg er bekymret over, det er, hvor det kommer for hurtigt fra det her mere eksplorativ hen og bliver implementeret i den kliniske hverdag. Det er det, jeg personligt er bekymret for. Man ved, at hvis man kigger på de her ikke-patientvigtige outcomes eller surrogate outcomes, så overestimerer det effekten af den intervention, man kigger på mellem 40-50%. Det er en rimelig stor overestimering af effekten, så derfor er der risiko, som Jonathan siger, for det her med, at der er nogle ting, vi potentielt tror er gavnlige på baggrund af det, vi har kigget på, det i virkeligheden er skadeligt. Det er nok mest det, jeg er bekymret for. Er der andre spørgsmål? Hello. Der var ikke nogen tweets på Sepsis. Lidt op, der var ikke nogen spørgsmål på Twitter. Det her er egentlig bare ikke et generelt. Jeg vil bare sige tusind tak for virkelig interessant gennemgang. Jeg synes, det har været meget, meget oplysende. Men jeg har også et spørgsmål til kongressen, eller den her symposium som helhed. Når jeg sidder og kigger på jer, som alle dem, vi har hørt, som har været virkelig gode og virkelig interessante, så synes jeg, at der ikke er mange kvinder. Og så tænkte jeg bare, at det er fordi, at kvinder ikke forsker og er særlig kloge og særlig interessant at høre på? Eller er det fordi, der er en eller anden form for bias i valget af foredragsholdere? Det var bare en lille. Jeg vil lige skynde mig at sige, før arrangørgruppen får lov at svare, at heldigvis har du det bedste i vente. Der er noget på vej, eller nogen på vej, skulle jeg have sagt. Men det er et godt spørgsmål. Jeg kan ikke svare på det. Nej, men det kan. Det. Hvad kan jeg sige? I er hjertelig velkommen, og vi planlægger også at holde symposium igen til næste år. Så hvis der er nogle kvinder, som jeg er meget glad for kvinder. Jeg vil gerne se med kvinder. Jeg synes, jeg er smuk. Men nej, det har ikke været en bevidst valg på nogen måde. Og pointen er, vi tager det med til næste gang. Trods navnet, så er det her ting som en start på noget, som. Det er en tester, det er en teaser. Kan det her blive godt? Hvordan skal det udvikle sig? I skal være med til at skabe det næste et eller andet CC.dk. Men tilbage til den faglige, jeg ved ikke, at ja, Morten. Så jeg vil gerne spørge, om vi, som vi berører det her, så har der for nylig været nogle forsøg, hvor man har undersøgt, om man skal give steroid til patienter med sepsis/septisk chok. To forsøg, hvor i hvert fald det ene er fornuftigt. Skal vi give steroid til patienter med septisk chok rutinemæssigt? Hvem siger ja? Handen op. Hvem siger nej? Ja. Kan man sige måske? Så vil ja, vi helst også sige måske. Så, Jens, vil du ikke svare på, hvorfor du gerne vil give det? Men der er dobbelt op i baren bagefter. Jeg tror, jeg leverer den videre til Thomas Strøm. Er det rigtigt, Thomas? Er det dig, der skal på senere? Hvad tænker I omkring, jeg spørger tilbage igen, hvad tænker I omkring mineralkortikoider? Er det noget, man skal tilsætte blandingen? Sammen med C-vitamin. Altså hvis jeg må tage en mere redaktionel kommentar. Sepsis og steroidhistorien viser bare den kompleksitet, vi er op imod. Altså nu er der randomiseret tusindvis af patienter, og vi kan stadig diskutere det. Og det må vi nok leve med, at vi vil få relativt få meget klare svar. Jo, petroleum og stivelse, det skal I ikke give til patienterne. Det er to klare svar. Resten, det bliver altså lidt sværere. Og jeg tror, når vi nu lige får tykket de her to nye randomiserede steroidforsøg sammen og kigget på dem med
Men resten af evidensen i systematiske reviews, og der er flere på vej igennem tidsskriftsystemerne, altså, så vil jeg tro, at det ender med, at det er ret sikkert, at det ikke ændrer dødeligheden. Så steroid reducerer ikke dødeligheden. Men det er måske også for meget for langt efterhånden. Altså, det kan godt være, at vi skal kigge på nogle alternative effektmål, som også kunne give mening, enten for patient eller for samfund. Og her bliver langtidspatientmål, noget som vi ikke har været særlig gode til at måle, bliver meget, meget vigtigt. Og der kommer heldigvis fra adrenalforsøget, kommer der livskvalitet efter 6 måneder. Så det vil være meget vejledende for, mener jeg, hvad vi skal gøre. Hvordan er patienternes livskvalitet efter 6 måneder? Hvis det så stadig er neutralt, så ingen forskel i dødelighed, ingen forskel i livskvalitet, så kan vi kigge på der, hvor det måske har en gavn. Men gavnen er nok mest for organisationen. Kortere tid på vasopressor, kortere tid i respirator, kortere tid på intensivafdelingen. Og det kan jeg sagtens se, kan have gavn for organisationen, måske ikke så meget for den enkelte patient, men for andre patienter, og for at vi er ansvarlige for, hvordan vi bruger vores del af ressourcerne, intensivsengene. Så jeg kunne sagtens ende med at give det ud til septisk chok, selvom jeg havde forsvaret det for nogle år siden. Så jeg tror faktisk, at den historie kan godt ende relativt godt, men det viser bare den enorme kompleksitet, og vi nok bliver nødt til at fokusere på andre effektmål end død, og først bliver det livskvalitet og hvordan patienterne klarer sig bagefter, og hvis det så er okay, så kan vi begynde at kigge på de organisatoriske ting, men for at være ansvarlige over for samfundet og over for sygehusejerne, så skal vi også kigge på det. Så har tusind tak. Jeg har et spørgsmål. Ja, for det første så vil jeg bare takke for at vi fik lov at være med en gjeng fra Norge her på dette veldig flotte symposium. I'm totally lost. Can I do in Danish or English? Det går bra. Nå har vi sittet og hørt på dansk hele dag. Det går veldig fint. Og så har jeg et spørgsmål til Hjortrup fra en mindre opplyst norsk kvinde. Det gælder dette med at du giver væske for at øge hjertets minutvolum. Hvad skal du da ikke give væske til de med hyperdynamisk cirkulation? I forstår alle samme spørgsmål, ja? Nej, ikke helt. Kunne jeg lige få den igen? Skal du give væske til hjertets minutvolum? Er det dit behandlingsmål med at give væske? Ja, hvad med de som er hyperdynamiske? Because you said that you would give fluid to increase cardiac output. But what about patients who have hyperdynamic circulation? But my point was that it was a prerequisite for me giving fluids that the cardiac output would rise. So it's not something I would do every time. I don't have a goal for the cardiac output. So the short answer would be no. I wouldn't necessarily give fluid to the hyperdynamic septic patients, but if there are signs of hypoperfusion, high lactate, despite of noradrenaline, I may do it, but probably not with the hyperdynamic. Yeah, because what I think it is maybe not that much fluid, more pressure. And what about mitochondrial shutdown? The mitochondrial shutdown. So we don't see that in clinic. We don't experience it in clinical practice. We don't discover it. It is there, but it's very hard to decipher when is it mitochondrial. It's hard to say in the clinical at the bedside at 4 a.m. So and what was the other thing? Anyone want to comment to that? Yeah, I think Anders would like to. I think we were talking about effect. Yeah, effect and again, so jeg tror godt, vi kan tale dansk, Kjellin. altså forventningen til, at væske virker i et hyperdynamisk kredsløb, vil for mig være meget, meget lille. Altså den forståelse, vi har nu, er, at væske kun virker ved at øge cardiac output eller slagvolumen. Hos dem, der har højt, måske endda normalt slagvolumen eller cardiac output. Der er min forventning til, at væske virker hos dem, er lav. Så vil jeg kigge på andre interventioner, og primært er det jo vasopressor. Og så behandle blodtryk med vasopressor, og så se, hvad der sker. Så tror jeg, gør det. Så vi har en spørgsmål til, ja. Ja, jeg hedder Stine.
Jeg tænker på den udløsende årsag til sepsis. Nu ser vi på sepsisen som en poolet sygdom, men det er jo endpoint af forskellige. Det kan være uge-sepsis, det kan være meningokok-sepsis, og sepsis er anden årsag. Og I taler om individualiseret behandling. Hvad med, er der nogen, der kigger på, er der forskel på, hvordan man skal behandle uge-sepsisen, meningokok-sepsisen? Hvad med den udløsende årsag? Har I nogle kommentarer til det? Morten? Det er et yderst relevant spørgsmål, tænker jeg. Desværre så er det nok, bliver patienter nok betragtet meget som en homogen gruppe, men som du er inde på, deres prognose er jo meget forskellig. Så derfor kunne man sagtens forestille sig, at der måske skal være noget individualiseret behandling, altså som i hvert fald skal målrettes den udløsende årsag, man nu har, lige så vel som hvis du har hul på en tarm, skal du opereres, mens hvis du har en mindre byld, så er det måske ikke operation, du skal. Så jeg tænker, du har helt ret, men jeg tror bare ikke, vi har fået vendt de sten endnu. Og allersidst. Tak. Jeg vil også fra Norge og vil takke for et veldig bra symposium, og særlig sepsis og væskebehandling er dere veldig gode på her nede. Men det vi snakker om nå viser egentlig hvor vanskelig det er. Altså dere sier at, eller vi sier at, vi vet at randomiserte studier i sepsis er vanskelig for å vise noe. Men vi diskuterer jo, det er jo fordi vi på alle pasientene er forskjellige. De krever, en pasient skal ha væske, en skal ha vasopressor, en skal ha vasoaktive medikamenter. Og så gjør vi i randomiserte heterogene studier, behandler vi alle likt på to forskjellige måter. Kanskje vi skal gå tilbake og gjøre mer homogene studier hvor vi selekterer ut gruppene mer strikt hvis vi skal vise konkrete problemstillinger som efficacy trials, og så kan vi senere kanskje gjøre store pragmatiske studier. Jeg tror ikke vi finner ut sannheten når vi gjør pragmatiske studier på store komplekse ting når pasientene er så forskjellige. Fikk du den, Johnson? Anders fikk. Ja, det kunne nok være meg der skal... Det kunne nok være mig, der skal prøve at svare på det, og det er jo rigtigt. Men det ståsted, vi har nu, gør det vanskeligt, fordi vi gør så mange halvtossede ting. Så jeg tror, at få ryddet ud af noget af det og gjort baseline mere homogen, vil hjælpe os fantastisk i de observationelle studier, og måske så i mindre randomiserede forsøg af mere selekterede patientpopulationer, så en hypotesegenerering i store forsøg, hvor vi udrydder nogle af de tosse ting, vi gør, får en mere homogen baseline, og så bedre kan bruge de observationelle studier til at lave prædiktive modeller og se, hvad er det, der betyder noget i prædiktionen, og så lave mere targeterede forsøg af det. Det kunne jeg sagtens se som en meget farbar vej. Men der er stadig nogle ting, vi gør til alle. Og der giver det mening at lave store, pragmatiske forsøg af det, vi gør til alle. Og en hurtig en for Morten, fordi han er markeret. Ja. Og bare supplerende. Jeg er helt enig. Jeg ser udfordringen i det her med at vælge nogle snævre patientpopulationer. Det er, at indtil videre, som vi har redegjort for, så gør vi nok ikke basistingene godt nok. Så sandsynligheden for at finde en effekt af en eller anden ny ting, eller en eller anden individualiseret ting, den er nok a priori meget lav, i og med, at vi ikke gør basistingene særlig godt. Så indtil vi kommer op på et eller andet fornuftigt niveau forhåbentlig, så tror jeg, at det er den vej, man skal gå. Tak skal I have. Fantastisk spændende panel. Fantastisk stimulerende publikum. Jeg tror, det var en ting, som Hans vil gerne se, inden vi går til pausen. Ja, jeg synes... Uden at I må rejse jer, så synes jeg lige, at vi skal give panelet en sidste hånd.